Hej Smule. Hej med dig. Du får sgu lige over skrinet. Hey, hvor blev det ikke noget hej igen? Du kan lide øl. Jeg elsker det. Okay. Det brænder. Det er væk nu. Nå, det er Høha. det er dejligt vejr i dag, synes jeg. Ja. Og de fortalte os, at det skulle regne. Nej, Det kan jeg ikke forstå. Ja, det forstår jeg heller ikke. De fortalte os, at der skulle regne. Det skulle det Ja. ikke. Ej, det var heldigt for mig. Jeg tror. Ja, sådan lidt. Hvorfor kommer det hele tiden? Hvorfor kommer det hele tiden? Hvad er der? Så skal vi lige tegne. Det er dig. Det er smukt. Ja, selvfølgelig. Det er altid. Ja, det er jeg. Ja, så til altid. Aha. Ude på Fyn. Hey! Det skal på YouTube. Ja, men jeg skal lige tune. Ja, bare smuk. Jeg er så smuk. Jeg skal prøve at se den. Ikke nu. Den er ikke færdig med. Så er du færdig snart. Kom nu. Tag den væk. Tag den væk. Og så skal jeg bruge viskeleder. For i aften. Nej! Det er noget af fiskeleder. Jeg troede, det var et viskeleder. Tak for i aften. Det var en mega dårlig aften. Vi er ikke færdige nu. Nå, jeg havde glemt den. Men jeg er så meget grimme alle sammen. Vi skal male. Nej. Og nu skal vi til noget, der hedder gætter grimasser. Okay. Jeg mener Sally gætter grimasser. Ej, hvor er jeg dum. Jeg mener gætter tegn. Nej, tegn og gæt. Okay, ja. Vil du Okay. starte? Ja. Okay. Så starter du bare. Du skal have en anden farve. Bagefter skal man skrive ingenting, og så starte med en forfra med en anden. Nej, så den farve skal den bare være den farve, man lige har brugt. Du skal tegne, så skal jeg gætte på bagefter. Okay. En røv. Ja. Flot. Så skal den her gang være blå nu. Kom nu, skal vi ikke? Okay, så gør jeg bare sådan her. Så er det mig. Og nu er det sidste runde i det her. Vi har nemlig kun én runde hver, vi må tegne i. Og det er det i. Og det er derfor, jeg er så fint. Nej. Det er det godt. Nej. Det tror jeg nu ikke. Det tror jeg nu ikke. Det tror jeg nu ikke. Prøv at trykke dig på. Ja. Du hørte det jo på grund af, jeg sagde det jo højt. Hallo, bingo, bango, super, ingenting, ding, ding. Tænk, de skal hjem på.
Vil du gerne videre? Nej. Mhm. Nej. Læs. Nej. Nej. Stop. Nej, så skal det have en anden Ingen farve. gange. Mm-mm. Hallo, nu skal vi se. Du skal ikke. Jeg ved det ikke. Din trylledrikken. Det ved jeg godt. Kom så. Okay. Nu skal vi se. Okay, tak for jer. så farvel. Men vi er ikke færdige med showet. Jo, vi er. Nej. Jojo. Hvad er der med det? Vi skal ned. Ikke endnu. Vores fans her. Vi kan ikke bare droppe dem. Det. Jeg tager ikke op. Det tror jeg ikke, du er. Hello, son. Hallo, vi skal gøre sådan, vi kan se os. Ja, det kan vi ikke endnu. Jeg er så smuk. Okay, vi laver 2 biler. Det her, den er færdig nu. Ja.